ikke glemt, at I skulle møde så tidligt, eller? Det er virkelig et mirakel. Hvordan kan det være et mirakel at frelse et ondt menneske? Et ondt menneske? Ja. Nu er det ikke ondt. Jo. Det er jeg. Jeg tror altså nok, jeg ved bedre end dig. Du ved meget, men det her, det ved du ikke noget om. Vi begynder med en tragisk nyhed, som har kostet 12 personer livet. Østjyllands politi har netop offentliggjort, at 11 studerende og deres undervisere fra Aarhus Universitet er omkommet ved en ulykke til havs. Nick, jeg tror, det er helt normalt at reagere, som du gør. Tænk radikalt af min selv, eller føler man er mere heldig, end man er fortjent. Det er ikke det, jeg mener. Hvis du nogensinde vidste, hvad jeg tænkte, så ville du enten hade mig, eller forlade mig.